Hvis du skal være snak sammen, ja. Min slung. Du elsker også, hvad er det? Jeg vil lige bare sætte motor på den lille. Han havde en stol. Hvor? Der kom en nære bakke deroppe. Jeg aner ikke, hvad I vil have til morgenmad. Jeg vil gerne have lidt hjælp til at vide, hvad vi spiser. Hvad har jeg købt? Det jeg tror, folk vil have til morgenmad. Jeg har købt yber, jeg har købt mysli, og jeg har købt brød og alt muligt. Jeg aner ikke, hvad I vil have. Men det finder vi ud af sådan, i løbet af ugen. Men har I lyst til et eller andet? Så kan jeg fortælle min brors definition.
en sjov form, hvad du har lavet. Ja, det var nogle mærkelige. Hallo. Kasper, vil du blive den sidste, hvor du kogler mig kaffe over? Så er vi i Flensborg. Jeg er vores Susanne, og vi er på grund af kø. Det er ligegyldigt, hvor det bliver ramt af. Så er vi på vej ud fra Flensborg.